Velkommen tilbage. God torsdag aften. Der er varmt, der lummer, der er fugtigt. Jeg har lige været ude for i brusen og selv flasker og sådan noget. Så er lige svedet nærmest sidder og havlet af mig her. Men jeg blev færdig. Det blev 44 videoer. 44 danske videoer. Jeg sad og kiggede på de der ultralydfly. Så har jeg plukket nogle ud imellem. Nogle har jeg lavet før, nogle har jeg ikke. Så jeg har læst dem på engelsk. Dem, der er kryds på, jeg har læst på engelsk. Og ved at opnå med overgang, så sidder jeg med nu. Så jeg klik, fordi man skal klik 50 gange hver weekend. Så 500 gange, jeg skal sidde og klik her. Så jeg må til lige at ligge i min seng. Man kan godt ligge og snakke lidt. Så jeg også gerne videre, fordi jeg kan ikke bare vente flere dage med at lave det her, fordi så er jeg så glemt meget af det. Så er der også noget datotilbud. Kernemælk. Så. Så lige have en tog kernemælk. Der er varmt, der er fugtigt, der er indlukket. Så jeg vil lige lægge, jeg vil lige lægge til 20 minutter, inden jeg skal uploade alle de der. Så man kan godt lægge ligge og gøre det. Jeg vil lige læse det, så jeg kan bedre booste nu. Det er så godt, jeg begynder at gøre det i morgen eller om 3 dage og så. Eller hvis jeg ligger og ser Star Trek 3 dage, så kan jeg så ikke huske så meget af det. Så nu skulle læse den her næste gang. Så jeg følger bare min, min liste her. Eller video, helt pinsen. Manisk, hele pinsen har siddet og lavet video manisk og slet ikke været ude for. Så er jeg ude for går selv. Eller forgårs. Jeg skal lige have luft, jeg skal lige have vejret. Jeg tror kameraet skal lidt ned. Men altså, den er ikke nogen ultralight, på den har engang været. Der har engang været sådan en, 2020 var den 472. Men der er det problem, at den bliver tungere og tungere. Så den er op på 350 kg nu, så det kan så ikke kun laste 120 kg, så er der ikke plads til benzin nu. Så er der kun plads til piloten og 20 liter benzin til sidst. Så den er simpelthen blevet for tung. Men den er simpelthen også super hurtig. Den er specielt fly, fordi den flyver, men du skal have et rigtigt flycertifikat til sådan en. Den er over 625. Så kunne de så godt bare droppe det. Han kunne droppe det og bare lave den, som han havde lyst til. Fordi den der er også for tung til amerikansk. Den er for tung til amerikansk 600 kilo. Du må ikke have sådan nogle optrækkelige understøt på. Så men den flyver ekstremt hurtigt. Cruiser 365 km/t. Du skal også se, der skal altså ikke... Hvis der bare var 5 timers brændstof. Så den der motor bruger den med det sådan en fjord, den bruger måske 25 liter. De her motor der, de er helt vildt dyre. De her Rotax motor, den billigste, tror jeg, koster $20.000. Den der
912. Så prøv at sætte backup scopen den igen. Så vi skal lave noget video med det her. Så vi skal åbne den her. Det er sådan en, der... Og den her er vildt dyr. Den her, den koster, du ved ikke, 300.000 måske. Koster måske over 300.000 kroner. Så jeg overgår ikke at sidde og klikke mere. Og kan jeg så hellere ligge og kigge på det her. Men jeg har også lavet alt for meget. Jeg trænger lige til en dags pause. Der har været varmt de 14 dage, der var varmt. Jeg skal lige 10 gange for at finde den. Men jeg har gjort det mange gange før. Jeg ved, hvordan man finder dem. De her, den billigste der. Den der 4-sæstes 912 UL koster vist 20.000 dollars, så en pris. Den der 914 kostede 38.000 dollars eller sådan noget. 38.000 dollars, så et sted, den skulle tage. Og sådan en, man køber fly hos. Gange 6,5. Ja, det er 207 omkring kvart million. Så plus moms og fragter, afgifter og muligt stop. Så den der er endnu større, den er 915 her. Den der 915, den er endnu større, den koster måske 100.000 mere. Så den koster altså, det koster over 300.000 den her. Den her koster så endnu mere. Må du så nærmest koste nærheden af 400.000 og sådan noget. Så de er helt vildt dyre, så de gør det meget dyre end jeg regner. Jeg er godt klar, at den koster, jeg er nok mistanke om, at den koster over 100.000. De motor, det gør det så også. Den der koster billigst, det koster 130.000 og sådan noget. Ja, så kommer der alle mulige moms og afgifter, alle mulige fragter, alle mulige, og importafgifter, tøjl og skat og alle mulige mærkeligt. Så hvis man prøver til selv som motor, der, så får man sådan en regning for tøjlvæsenet. Man skal betale et andet tøjl, 88.000 eller sådan noget, importtøjl, motorafgift, eller en åndsring, motorafgift, 180.000 eller sådan noget. Jeg ved ikke, om man skal betale afgift. Der er 200% afgift på danske biler. Jeg ved ikke, om man skal betale afgift på motor. Det skal man nok også. Nå, det er den der, det der firma. Så vi kan også godt åbne noget, ikke? Nu laver video. Lige klik. Så jeg åbner den for at kigge. Så det er meget specielt fly på den måde, at det er en af de aller hurtigste, men det er så ikke ultralight mere. Det har været en ultralight engang. Så det er så almindeligt fly. Så glidetal er vildt højt. Glidetal på 20 med en 8 meter vinge. Det er helt vildt. Så at skulle lave sådan en motorsvævfly med sådan 16-17 meter vinge på. Du laver sådan en motorsvævfly med for eksempel 14 meter vinge og så sådan nogle ekstra vingetipper man kan putte på 2 gange 3 meter og så 20 meter og nærmest måske for glidetal på nærmest 40 og så. Og så en lettere motor. Så det der Ryzen 912. Ja, det er den der Rotax 912.
100 heste, 50 liter, så jeg ved ikke om den er til stall speed, flaps, det tror jeg er for højt, fjerde, så jeg tror den skal være 65 for at blive ultralight, så det var jeg også 300, det er også en 1-600 kilo. Ja, det er sådan en med fast understel, tror jeg, men det ser ikke sådan ud, men det kan du også ikke. De amerikanske, du må ikke have fast eller sådan understel, der kan trænges op. Så den står og bruger kun 7,5 liter time. Med 190. Long Range Cruise 2340 eller 2800 km med 9000 volt. Så det er så med sådan lav power, måske med 40-50% power, men det kan altså ikke gøre på på 50 liter brændstof, du kan så ikke flyve 2000 km der på 50 liter brændstof. Men jeg bruger så 7 liter i timen der. Nej, det kan du ikke. Kan jeg jo ikke bruge det der 7. Det kan se 2. Jeg vil se 2300 km. 2000 divet der med 190 km time. Det er så 12 timer. 12 timer gange 7,5. Der er det 90 liter, så skal du have 100 liter brændstof. Se glidetal 23, det er helt vildt. Så den kan flyve hurtigt og meget langt, men ikke med det, der skal der en større tank på. Og der står også 2x50. Nej, jeg ved ikke om det er 2x50, der står 50. Så jeg ved ikke om det er 2x50, men det bliver jo sådan noget, der kan du ikke flyve. Så men det er meget flot fly, der er det. Glidetal på 23, så det kunne altså blive, der, det kunne næsten flyve svævefly med det her. Med glidetal på 23 kan man næsten svævefly. 9 meter med vingerne også blevet lidt mere længere. Der er 9 meter vinge på den der. Så den er med den større motor. 60, men det er jo nok, ej, det må være 2x60. Der er 2, det er ikke 60. Så det er 2x60. Og så der er et flot fly. Så den har kortere vinge. To gange 60. Den er en liter. 2700. Så kan flyve næsten 3000 km på med 230 km i time. Så skal man så tage, siger man 2960. Dividerer med 230. Og det er 12,9 timer. Det vil sige 13 timer. 13 gange
8,5 liter. Det giver omkring 100, det er 110 liter. Så det kan godt være, at du kan det. Hvis det passer, det der 8,5, hvis det er sådan en, måske med 40-50% power der. Okay, så jeg kan godt se. Så bruger den 6, som giver 75% power, bruger den 75% power, bruger den 26 liter. 300 km, flyver den kun nærmest halvdelen. Så cruiser 9000 fod, kan cruise 365, 1500 km der. Max power 42 liter time, 355, 9 km, 900 meter, 350.000 km op, glidetal 20 der. Så det er meget imponerende at flyve, men så tror jeg, hvis jeg skulle vælge med, så har jeg købt den anden. Jeg har købt den der, fordi det er glidetal 23. Der er altså, der flyver jo rimelig hurtigt. Tror jeg var mest varm på den her. Der er glidetal på lige meter vinge og glidetal 23. Nu rækker 2800 km muligvis. Den er også lettere, det ved jeg ikke om man kan få. Og så få 2x60 liter tank i. Så beder jeg om at få 2x60. Eller på en speciel lader 2x70, hvis man kan det. Eller så kan du sidde 2x60, eller så 2x60 på den anden. Så kunne man få lavet sådan en speciel lader 2x70 eller 2x80 eller sådan. Så hvad den vejer, hvis 300 op 325 600 minus 325 275, så bliver jo minus 140. Jeg kunne lave 2x70 liter, 2x70, 140 140, og så kan jeg trække 10% fra, man ikke kan bruge i tanken, og det er så minus 14 liter. Det er 126 liter divideret med 7,5 liter i timen. Divideret med 7,5, det er 16 timer, 16,8. Jeg skal sige, det er 16 timer. Gange 220. Det er 3520. Det er 3500 km der. Og 16 timer der. Men altså, så håber jeg ikke, man skal på toilettet der. Nej, så kunne man starte klokken 5 om morgenen. Så starter lidt over 5 om morgenen der. 5 om morgenen der. Og så 5 eftermiddag, det er 12 timer, plus 4 timer mere, det er 9 timer. 5, 6, 7, 8, 9, det er 5 om morgenen til 9 aften, til 16 timer. Så man flyver fra 5 morgen til 10 aften, som lang en, der man flyver fra København ned til Malaga og sådan noget. Nu er det der Airlines Sim. Så jeg kan lave video i lang tid, fordi jeg stresser med at købe der på jeg har kigget lidt. Fik 3,9 millioner overskud sidste uge. Nej, jeg holder øje med det, sådan jeg lige lave video om det. Jeg holder øje med at købe sådan en Airbus Boeing 757, jeg har leaset sådan en, så jeg holder lige øje med booking der.
Nej, en flight til København, som giver kæmpe underskud snart. Så må det nok ændre med at bruge den her til at uregne afstand. Så giver sådan cirka, jeg ved ikke, jeg tog København til Malaga. Der er nok de der 3.500. Altså 3.000, det er måske helt til Tunis. Fra København til Malta, hvor langt er det? Det er sydpå. København til Malta er der under 3, der er 2.800 og sådan noget, tror jeg. Der er 2.200 til Malta. Og Tunis ligger altså dernede. Tunis er... Tunis, Tunesien skal lige åbne flight radar, fordi når man ikke kan stave til bynavn, så kan man altså heller ikke finde dem. Nej, fordi man, det man flyver længst, man bare flyver og stik. Nu starter Roskilde Lufthavn og ikke med. Så man flyver længst, hvis man flyver sådan stik sydpå. Så man flyver sådan sydpå der. Men der er kortere, den er som flyver sådan sydagtigt på, end man flyver ned mod Barcelona og Mallorca, sådan noget, der er længere. Når man flyver syd. Så altså, det er dernede, Malta, der er altså hernede. 2.200, så det er faktisk kortere. Til Tunis er jo faktisk kortere der. Tunis i Tunesien. Det var gang sådan rigtigt, der sender kun 2.100 km her. Så der er ikke mange. Den der Muni M20 kan flyve 2.000. Så man simpelthen flyver til Afrika. 2.100. Vi flyver ind i Sahara ørken her. Den her by, der er Passy. I det er så Algeriet. Så man kommer længere, så man flyver sådan mere sydagtigt. Den er med der. Så der er 2.700. Så vi flyver der. Ja, det er jo så midt inde i Sahara. Der. Ej, det er jo ikke mere, man kan flyve længere ind. Så prøver vi at dernede en Manias. Det er stadigvæk Tunesien, tror jeg. Det skal også være lidt reservebenzin, så du kan flyve... Jeg ved ikke, op den fandt, tryk den fandt. Og der. Der er 3.100 der. Så kan den ikke gøre meget mere, men det er også helt langt. Man kan flyve ned og... Flyve herned i Lisi. Så kan den ikke mere. Kopieret forkert, den er ikke, det er ikke alt der med. Gat. Hvordan er det? Det er Libyen. Nej, vi vil ikke Libyen. Så jeg tror det er for langt. Janet.
Algeriet. Ej, 3.500, sådan. Ej, det er sådan lige et nummer for langt, men sådan langt kan flyve. Ej, skal lige lidt kortere, skal lige lidt reserve. Så det er mange af de lufthavn herude, i Sahara, det er sådan en, de er halvmilitær på sådan det der. Det er til jægerfly. Mange af de bruger dem også, de bruger både til civile og til jægerfly. Så har de glemt at bygge nogle hangar der. Så det ser også rimeligt, men det er sådan russiske MiG og Sukhoi og sådan noget, de bruger. Så jeg har 500 webbrowser åben. Så der er ikke nogen militærfly her sådan lige nu. Der ligger dammer ikke, det er sådan en eller en militærbase. Det kan også være et fængsel. Det ligner mere sådan en vagtårn. Det ligner mere et stort fængsel. Som en fangegård. Det kan være sådan en militærlejr eller et fængsel. Jeg tror, det er noget militær noget. Jeg tror ikke, det er et fængsel, men det kan ligne sådan noget, der er vagtårn der. Så det er en anden militærlejr. Ej, det er for langt, så langt skal jeg ikke flyve lidt kortere, men der er ikke rigtig nogen lufthavn der. Der er en der, men det var så den der Libyen. Top det. Men det er i hvert fald langt. Det kan flyve mega langt. Så at man skal komme tilbage. Så vil jeg nok købe den der. Den her. Med glidecell 23. Så må lige gemme den der, lige gemme den her. Så, men det er meget imponerende fly. Meget, meget flot og imponerende fly.